Hvem er det? Christine har fået et blåt mærke. Ej, prøv lige at se her. Godmorgen, gokker. Godmorgen. Vi er... hvad? Morgenfriske, alle sammen. Ja, det er jeg ikke. Vi er i Jylland, og det er ret flot. Det er Marianne og Jakob, Christines søster, og hendes kæreste. Der er deres to børn, der bor derinde. Og det er jo fordi, vi overgik på... Og der er faktisk tre, jeg lige glemte Lili. Der er lige kommet en mere til. Vi er herovre for at kigge på hund, lille Marley, som skal med hjem om 4 ugers tid. Og nu skal vi ud og løbe. Jeg har ikke GPS endnu. Planen er 18 km. Det er noget eller det her, vi skal løbe på. Sådan noget vej her. Som Kirstine så flot sagde lige før, så er der ingen vind. Der er sol, og så løber vi på blødt underlag. Så det er tre gode elementer til at få en god løbetur. Så er selskabet der også. Kirstine ligger lige der, holder mig lige i baggrunden. Får noget musik på. Så det er ikke så godt, hvis det kommer på videoen. Vi havde sådan set høretelefoner med, men ja, jeg glemte ved begge to. Nu er vi kommet ind i en lille smule skov. Den her vej har jeg faktisk aldrig været. Normalt løber vi den anden vej. Og ellers så løber vi jo ind i Viborg. Nu er vi et stykke udenfor. Så er Viborg Plantage, og så de der to søer, der er nede i Viborg by. Dem plejer vi jo at løbe rundt om. Så kan vi som sagt løbe 18 i et stille og roligt tempo, forhåbentlig. Men nu ser vi. Vi er i hvert fald et stykke ind i turen nu. Det er altså stien, vi løber på. Himmerlandsstien. Så kan man faktisk se til de forskellige byer, hvor langt der er, og hvor lang tid det vil tage. Så Margrethelund, der vil det altså tage 3 timer, hvis du går over 1 time og 12 på cykel. Det er også meget sjovt, hvis man havde en på løb. Altså, jeg tænker, hvis de kan antage, at alle går og cykler lige hurtigt. Så kan du også lave en, hvor alle løber lige hurtigt. Det kan jo bare sige 5 flad, jo. Det kunne være meget sjovt. Så vi er simpelthen på Himmerlandsstien. Og jeg tror sådan set ikke, at vi... Jeg ved ikke helt, hvad planen er. Det er Kirstine, der har runen. Men lige nu løber vi ud. Jeg ved ikke, om vi løber ud hjem, så vi kommer hjem fuldstændig den samme. Eller om vi lige laver sådan en lille cirkel. Det vil tiden vise. Hold kæft, hvor er det lækkert med sol og ingen vind. Specielt når vi havde sådan et møgvejr i går, altså. Jeg skulle have lavet bakkeintervaller i går, men fordi vi skulle køre og arbejde og trække lidt ud, så blev det nedprioriteret. Så nu er vi ude i dag. Jeg har lige fundet ud af, at jeg kom til at stoppe mit ur før, så Kirstine har løbet 5, og jeg har løbet 3 km. Så ja, det kan ske. Det kan være dagens tip. Lad være med at slukke dit ur, hvis du gerne vil have hele din rute med. Det får jeg ikke nu, men så må jeg gå ind og rette det. Jeg tager bare et billede af Kirstines og lægger ind på Garmin, så ved jeg, at jeg ikke har snydt jo. Kirstine er vores DJ i dag. Så er vi kommet til Møldrup. Det fik jeg lige at vide, at Kirstine er hendes folkeskoleby. Så det er altså her, Kirstine har gået i folkeskole. Og det ser ikke ud af... Det skal jeg ikke sige højt. Det ligner lidt gået til Magle. Sådan en god, solid bondeby, hvor der er rigtig meget hygge. Og hvor alle kender hinanden. Der er Møldrup Kro. Ej, det ved jeg ikke helt, om det er, men vi er i hvert fald i Møldrup. Jeg får en rundvisning, kan man sige. Har jeg været her før? Nej, jeg har ikke været her. Jeg har været i Møldrup. Det er lige så bedre. Ja, det tror jeg. De har altid boet i de nye huse.
for. Vi er altså i Møldrup. Apropos, så skal vi lige ud hjem, så vi laver en lille sløjfe. Så det bliver spændende at se, hvor den går hen. Vi er i hvert fald drejet til venstre to gange. Så kom vinden altså. Og ja, det kan også godt mærkes. Det var som om det lige blev 5 grader koldere. Men det ser ud nu. Før der var jo dejligt pænt med solskin og ingen vind. Men det er så knap så pænt. Også komme ud et lidt mere åbent sted, så det giver måske meget god mening. Så er vi kommet ud, hvor der er lidt bakker i hvert fald. Vi er lige i gang med at tjekke, hvor vi skal hen. Der er grønt overalt. Der er i hvert fald meget grønt. Vi har... Hvad? Vi tager Borup Hede, som lige derovre. Lige det der stykke, der ligger en kæmpe... Vi finder lige ud af, hvad vi gør. Alt det der er derinde, det er Borup Hede. Og så planen er, at vi løber ind lige derop. Det er godt nok koldt. Det er så koldt, at det er lidt svært at bevæge kæben og snakke. Men vi løber ind på Borup Hede. Og så ser vi sgu lige, hvor vi lander. Vi ved det ikke. Kirsten har heller ikke været her før. Borup Hede. Jeg skal lige have en thumbnail, så Kirstine kommer og løber der. Bum! Så er den i hus. Ja, nogle gange er det så nemmere at tage en video, så kan man selv sidde og klippe billedet ud. Så kan man tage et billede, så det er godt nok. Stoppet lige kort ved det træ. Så var lige der. For lige at tage nogle billeder og videoer til vores Instagram. Så der kan I jo passende hoppe ind. Hvis I ikke allerede følger os, Kirstine Tri og Jonas Manly Runner. Så jeg tror snart, at jeg har filmet nok til 2 træningsdagbøger, så det kan være, at vi efterhånden bare skal ses hjemme. Og lidt mere i noget af lige skov. Det er sådan noget, jeg godt kan lide at løbe i. Det er super nice, at der ikke er biler, og der ikke er larm, og der er dejligt grønt og frodigt rundt om en. Det er meget nice. Det er noget federe at løbe inden på Frederiksberg. Gør du mig ikke ret i det? Ja, turen er godkendt. Ja, turen er godkendt. Der er en lille åer. Ej, det er nok nærmere et vandløb, det her, ja. Solen igen. Stine går og brokker sig lidt over hendes baller. Hun er nede og løfte 240 kilo. Så hun siger, at når ved hvert skridt, der kan man ligesom godt mærke, at det gør lidt ondt. Ligesom den dag, hvor jeg var ude at løbe, hvor jeg faktisk drog med tagene, fordi det gjorde sådan noget i min bryst. Hver gang jeg hoppede, så fløj det jo ligesom lidt op, og så når den lander, så det var ikke sjovt. Så, men nu mangler vi ikke så meget. Men vi er snart ved at være hjemme. Stine går og gemmer sig bag mig. Ej, det er dejligt. Man kan virkelig, virkelig mærke solen på ens af kolde ansigt og fingre. Så blev vi færdige. Jeg smed lige et billede ind over Kirstines ansigt med turen. Men det blev til 17 km i alt. Og så skal vi også lige ud og løbe en lille tur senere. Nu tror jeg, der kommer en... Hej, Casey-musene! Casey! Hej! Er du moren til min lille hundevalg? Ja! Det var 3. Hvad siger du? Jonas! Så tusind tak fordi I så med. Husk selvfølgelig like videoen, subscribe til kanalen, og så ses vi næste gang. Hej. Alt det der er derinde, det er Borup Hede. Og så planen er, at vi løber ind lige derop.